Nej. Kan du inte presentera dagen? Vad händer idag? Alt hænder i Malmø. I dag har vi et fantastisk program. Nu skal jeg lige læse op, jeg kan ikke komme ihåg, hvad det er. Men vi har på gangen allerede Carolina Luna med Coast to Lead. Vi har klokken 10 Farida med et specielt efternavn. Og så har vi klokken 11 Telas MB Consulting. Så er der lunch. Og i eftermiddag klokken 1, der har vi General Ensemble. Vi har Jan-Åke Bjørk, vi har Kai Roar, vi har Carolina Luna, GS for entreprenører, og Kai Roar, det er leadership workshop. Og så i kveld har vi banketten på Malmø Rathus, er det sådan? Rathus, hvad siger I? Blir det en bra dag? Det bliver en fantastisk dag i Malmø. Ja! Velkommen hit!